Som helte, under den her krise, der har vi i de yngre generationer prøvet at mærke en lille smule af, hvordan det må have været at leve under besættelsen med restriktioner, nedlukninger og den slags ting. Og det satte en del tanker i gang. Sangen er også skrevet i det her forår, i 80-året for besættelsen. We Could Be Heroes sang David Bowie, og vi kunne jo indtil den her globale nedtur i virkeligheden blive til hvad som helst. Men hvad vil det sige at være en helt i dag? Og hvad er det for en kamp, vi i den privilegerede ende af verden skal kæmpe for at komme styrket ud på den anden side? Det er interessant. Og hvad har du selv gjort? Ja, men det eneste sådan rigtig heroiske, jeg kom på, det var at sætte mig ned og skrive en sang. Og så lade min søn på 6 år, som har brugt krisen på at lære at spille guitar og synge til, og lade ham synge outro. Vi kunne blive som helte nu.